Connecting. Så er det. Det er det, vi har dedikeret filmen til. Jeg ved ikke så meget om Bakugan. Det ved han. Det var Preben, der kom med så i venner. Nu skal I se, hvordan man kæmper. Og der går klar. Ups. Fejlslagene. Lad mig prøve. Fortæl, gå klar. Så Preben har... Hey, giv mig det der. Giv mig det der. Henter jeg lige. Henter det. Lige sådan. Ja, det er roligt. Ja. Men jeg tror... Jeg har det! Så går klar. Sådan, man kaster den der. Og så en. Man kunne ikke se den. Sæt den her på skærmen. Sådan en her. Ja. Bakugan. Bom. Den. Ja. Og så kommer den anden ud. Sådan her ud. Ikke helt sådan der ud. Og så kaster man den anden. Modstanderens Bakugan. Bakugan sat. Så er der kamp. Open gate Ligesom card. med dem her. Open gate card. Gear. Ingen af dem fungerer, fordi der står 0. Papyrus, Aquos, Terra, Aeos, Darkest og Ventus. Jeg forstår ikke så meget af det der. Nej, det er bare kvaliteterne. Fordi jeg næsten ligger siden jeg fik Du skal ikke bruge laserpinden. Jo, det er sjovt. Det er jo spændende lige på at... Hvad så? Hvad så? Det er lys engelsk. Nu har jeg så ikke spurgt, Okay. Det var alt for Det er det. så sejt ud. Er lige fra igen. Nu har jeg lært, hvordan man spiller Bakugan. Farvel.